Stener på rock. Se, der er Frederik! Hej fyr! Nej, er det ikke mennesker? Er det ikke mennesker? Jo, det tror jeg. Det er dejlig hueformand, der står for det hele, ikke også? Seriøst? Ja. Nice, så kan vi nå at få det stadigvæk. Kan I godt nå at få det? Men jeg sagde, Martin sagde på det, at vi kan ikke nå at få det, og så vil jeg fuldstændig lade det. Hvorfor smiler I ikke? Jeg smiler nu. Jeg går og smiler. Jeg går og smiler. Jeg smiler pisse meget. Jeg filmer bare med. Altså, det der sker, det er, at der bliver udsendt noget laser her, som kommer igennem noget væske, som gør, at det kan transporteres igennem det rør der. For ellers ville det ikke kunne. Okay, spændende. Og det er faktisk en mand, der har lavet livet for, at det her det kunne fungere. Hvad er det der så? Det er noget tyndt noget, der er tyndt. Ja, det er det der noget. Der er to. Ikke to er der. Jeg skulle ikke kvalitet. Så kommer bare hen til en lort.